Kanal 34. Ja, wow. Tør du? Ja, men vi kunne vel ikke lige snakke sammen under fire øjne. Kunne du ikke lige gå over kæft? Jeg har fart hele tiden. Normalt er jeg jo langt fra bange for fart på ski. Men den her bane, den er... Jeg synes, det giver en meget god mening at prioritere begge dele, og det tror jeg sådan set også. Ben, som gør mig. Mm. Så du løber lige så hurtigt, som Emilie løber. Mm.